Eloy. Eloy. Vågner lige lidt op. Hallo. Hallo, Lude. Vågner lige lidt op. Hvad? Ja, nu skal vi lige tisse først, ikke også? Så kan vi gå i tisse. Så kan mor lige være her. Op, op, op. Kommer mor lige med sin store numse. Ja, så kommer mor lige med sin store numse. Godmorgen. Godmorgen. Husk at tisse, ikke også? Husk at tisse først. Først tisse, og så hen til mor bagefter. Ikke? Ja, lige først tisse. Det var godt. Ja, det var godt. Så. Ja. Prøv at tisse først. Ja. Har I tisset? Ja, I skal lige prøve tisse. De bliver lige lidt afledt af, at jeg kommer ind. Ikke også? Jo. Og jeg har faktisk også små gaver med til jer. Så mens I sov, så har jeg faktisk foræret jer nogle nye bamser. Jeg har simpelthen foræret jer en rotte. Hvad synes I om rotten? Hvad? Hvad synes I om rotten? Jeg har faktisk også nogle tykke ting med. Den ligger lige heroppe i vinduet et øjeblik. Ikke også? Men mine hænder lugter jo altså lidt meget af de der tykke ting, jeg lige har rørt ved. Ikke også? Jo. Det var godt. Jeg tror slet ikke, I fik tisset. Nej, jeg tror simpelthen, der var mange af jer, der ikke fik tisset. Gør det her. Nu er der nogen af dem, der går ud og tisser. Det var godt. Ja, det var godt. Ikke også? Jo, men I er dygtige. I er dygtige. Ikke også? Hvad så? Hvad tror I, der skal ske? Hvad tror I, der skal ske? Hvad? Det var godt. Og en af valpene er lige hen og slidt lidt på kamerastativet også. Det smager sikkert også dejligt. Ja, det smager alt muligt, ikke også? Jo, det er rigtigt. Jo, det er rigtigt. Skal vi præsentere jer lidt? Her der har vi Orange. Orange er en pige, og hun er sådan lidt stor. Det er hende, der har den der hvide streg i panden. Det har vi snakket om før, tror jeg. Og så har vi sådan en bitte fims her, som hedder lyserød. Måske endda lyserød med stribe. Kan lige stå, så vi lige kan se forskellen på jer. Åh, det er heller ikke nemt. Prøv at stå hen på tæppet, så hold da op på en forskel. Ikke også? Bliver der ved med at være så stor forskel på dem? Det ved man ikke. Det kan også bare være, at den har ligget et godt sted inde i livmoderen, og den har ligget et dårligt sted. Så, hvad er forskel i pelsen? Jamen, den har sådan en mellempels, vil jeg kalde det. Du har sådan en ret glat pels lige nu. Og så har vi her, der har vi den mørkeblå, som ligner orange. Fordi at du har også sådan en glat pels. Ikke også? Og vi har jo oplevet for eksempel vores egen hund, der hedder Sofia, som også havde rigtig glat pels, som valg faktisk helt indtil hun blev et år. Og så skiftede hun valgpelsen og fik rigtig mange krøller, ligesom alle de andre. Ikke også? Så man kan ikke regne med, at for eksempel, at det var jo et lille lyserød, jeg har op igen. At her har vi den, der hedder rød. Og hvis nu vi ser røds pels i forhold til blås pels her. Jamen, så kan det godt være, at de får ens pels som voksen. Jamen, det giver jo ikke mening. Nej, det gør det måske ikke, men sådan er det bare. Ikke også? Så rød her har sådan lidt almindelige, ligner dudelpels. Ikke også? Og herinde bagved, der har vi lille. Det er også lille pige. Lille pige, sådan almindelig mod grøn. Og hvad har vi herinde bagved? Der har vi sort, er det ikke? Jo, det var sort. Sort dreng. Også sådan en lidt almindelig pels. Ikke også? Jo. Og var det igen lille lyserød? Lille lyserød, og hvem var det, vi havde her? I ligner lidt hinanden i størrelsen. Der har vi grøn, så herover der havde vi grøn og lyserød minder lidt om hinanden i størrelse, som grøn er en lille smule større. Og pelsen minder også om hinanden, men man kan godt se forskel, de har heller ikke helt samme nuance, de har simpelthen ikke samme type pels. Ja, kommer du lige herhen? Kan du se mig? Hallo? Kommer du? Kommer du herhen? Det var godt. Ja, kom lige herhen, så de kan se dig. Det var godt. Du var bare mig, der fangte dig. Du var bare lige nogle ørnehænder, der kommer og fangte dig. Det var grå. Det var den store grå dreng. Han har også sådan bare en almindelig, okay krøllet pels. Ikke også? Men det er så spændende at kigge ned på jer, for der er simpelthen ikke to af jer, der har ens pels. Der er to, der ligner hinanden. Måske ligner I lidt hinanden. Ja, I ligner lidt hinanden, men det er ikke helt samme nuance alligevel. Ikke også? Hvad laver du? Hvad tænker du på? Kommer du lige herind? Kom ind, vi kan ikke så godt se dig, når du sidder derude. Det var godt. Ja, det var godt. Skal vi vende jer sådan her, så vi kan se jer?
Op, op. Så den der, den er lige rundt. Så den der. Kan du lige blive her lidt? De vil så gerne se på jer. De må så gerne se på jer. Sådan der. Sådan der. Ja. Det var godt. Så her havde vi orange, grøn, rød, grå, sort. Kan du blive sættende så? Blive sættende. Lilla herovre. Lilla hjemme bagved havde vi mørkeblå og lyserød. Ja, det var godt. Og jeg har taget sådan en her med. Kan I lege med dem? Ja, de er begyndt sådan en lille smule at lege med tingene. Ikke? Jeg håber, den lyd, den betyder. Den betyder, at mor har noget med til jer. Og igen, det er altså den lyd, vi bruger, når vi fodrer dem. Og det er derfor, de begynder at reagere på den. Så mens de spiser mad, så siger vi den lyd. Når der sker noget godt, så siger vi den her lidt hesteagtige lyd. Eller vi bruger faktisk den begge to. Fordi der er faktisk nogle mennesker ude i Danmark, der ikke kan finde ud af at sige. Jo, det er der faktisk. Jeg synes, det er lidt sjovt, at de nogle gange nyser lidt, når de lugter til det her. Fordi at deres næse bliver sådan lidt overbebyrdet kortvarigt. Og det kan jeg faktisk godt forstå, for det gør min også. For det lugter faktisk lidt. Jo, det lugter faktisk lidt. Hvad tænker I? Ma? Ja, det var godt. Ja, det er rigtigt. Skal du også have? Prøv at tage den her så. Ja, prøv at tage den ind i din mund. Det er helt nyt for dem, at de er begyndt at spise sådan nogle hårde ting, men de har altså fået tænder, så de kan godt. Det er også, så er de vant til deres barfe, sådan noget lidt blødt noget. Sådan der. Ja, det var godt. Hvor kom jeg ud? Og lige kom herind også. Sådan der, ja. Ja, prøv at lukke. Ja, det var godt. Ja. Kan du have den? Det var godt. Ja. Hvad er det for noget? Kan man spise det? Kan man spise det? Hundens mave kan tåle alt det, som moren har prøvet. Så det vil sige, at alt det, moren har spist, det kan hunden, valpen, også tåle bakteriemæssigt i sin mave. Så det kunne godt være, hvis jeg spiste sådan noget tørret kød her, at jeg måske ville få dårlig mave, fordi min mave ikke er vant til de bakterier, der er her. Men det er de her hunde, fordi deres mor har spist det. Ikke også? Jo, jeres mor spiser også sådan noget. Både barf og tørrede tykke ting. Tørrede tykke ting, som dem, som vi har her, som er lavet af 100% kød, det kunne man sådan set godt kalde tørrede barf. Ikke også? Så er det godt. Kom her. Kom her, så vi kan se jer. Kom her, så vi kan se jer. Godt. Skal du ikke have den her? Nå, her var jeg. Kan du spise den? Ja. Herinde i deres rum, der ligger der faktisk, det er lidt underligt, der ligger sådan en glaskrukke med en ske i. Man kan høre, at den kan lave gode lyde, så den ligger her for, at de ligesom vender sig til sådan nogle lidt sjove lyde. Kan du ikke spise den? Kommer du rundt i valg? Hallo, du sidder og stener. Kommer du ikke herind og leger med? Kan du ikke også herind? Vi ser herpå. Kom herhen, hvor vi kan se dig. Nej, du skal da ikke vælte dig omkuld. Hey, kom da. Tag den nu. Jamen, så tag den. Du er nødt til at komme herhen, hvis du vil have den. Ja, kan du have den her? Raps. Det var godt. Ja, det var godt. Grå synes lige, at selve kæmestativet er meget, meget sjovere, end vi er. Og det synes jeg også, han bare skal have lov til så. Ja. På et eller andet tidspunkt får han vel nok af det der kæmestativ. Det var godt. Ja, det var godt. Det var godt. Ja. Det var godt. Prøv at se, hvis nu du kommer derover, det var grøn. Så får du lige en derover. Prøv at se, grøn. Kan du ikke spise den her? Jeg spiser den med din mund. Ja. Ikke mors fingre, det er den der, det smager godt. Ja. Er den hård? Er den underlig hård at spise? Mor tror, det smager dejligt. Ja. Den ligger hernede på jorden. Kan du finde den? Ja. Det var godt. Kom her. Ja. Det var godt. Hvad laver jeg? Er I nogle bullebasser? Nu er I nogle bullebasser.
det var rød. Ja, det var rød. Rød skal du ikke have den her. Prøv at lukke. Hvorfor søren da? Spiser du den? Ja? Er den underlig? Er den underlig at have i munden? Har du vinden? Ja. Prøv at høre, det der, det hedder en stor tog. Det var jo ikke meningen. Det var jo ikke meningen, at man skulle spise store tog. Det var meningen, at man skulle spise den her. Det var godt. Hvad siger du? Hvad siger du, din lille mængerøv? Hvad siger du, din lille mængerøv? Prøv lige at høre, ikke mos der. Ikke mos der. I kan spise rotten her. Hvad med rotten her? Den er også god. Jamen, den lugter ikke lige så godt som mos der. Nej, den lugter ikke lige så godt som mos der. Hvem siger sådan nogle lyde? Det er mor, der siger sådan nogle lyde. Det er mor, der spiser sådan nogle lyde. Det er mor, der smager dejligt. Og så er der, det er mors tæer dernede for pokker da. For pokker da. Hvad? Hvad siger du? Hvad siger du, grøn? Kan du sige lyde? Og for sørg, at du kan sige lyde, grøn. Kan du have den her? Vil du have den? Ja, den smager faktisk meget godt, ikke? Ja, den smager faktisk meget godt. Prøv en gang at se et forskel, hvad jeg prøver jer. Prøv lige at se her. Kom her. Kom her. Sådan. Grøn og god. Grøn og god. Ja. Er vi ikke bare nusser? Er vi ikke bare? I er alle sammen nusser. I er alle sammen nusser. Jo, I er alle sammen nusser. Jo, er du fræk? Jo, du er fræk. Jo, du er en fræk hund. Jeg kan godt se det, du er en fræk hund. Prøv lige at høre. Kan du ikke tage rotten i stedet for? Kan du ikke tage rotten i stedet for mos der? Kan du ikke tage den? Den er helt ny. Jeg har lige hentet den til jer. Må jeg lige fange den rotte til jer? Altså rød for pokker, det er jo mos der, det der. Ja, jeg kan også tage den her. Jeg kan også tage den her. Prøv at sige den her. Prøv at sige den her. Ja, den her. Hvorfor sådan da? Hvorfor sådan da? Hvorfor sådan da? Hvorfor sådan da? Hvad er det her? Prøv at høre den her, hvad den kan sige. Prøv at sige, hvad den kan sige, den her. Sådan noget raslepapir med den. Ja, hvad siger den da? Hvad siger den da? Ja, hvad siger den da? Den kan da sige lyde, den her. Ja, den kan da så. Er I klar? Nu må I ikke blive forskrækket, vel? Og hvad kan den nu sige? Og hvad kan den nu sige? Den kan sige mere flot. Hvorfor søren, den kan sige mange lyde da? Hvorfor søren, den kan sige mange lyde da? Hvorfor søren da? Ej, det var godt da. Ja, prøv at høre. Prøv at høre, den kan sige. Den kan sige rassel, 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 rassel. Ja, den kan sige rassel, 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 rassel. Lægger I mærke til, at de i den her alder stadigvæk, hvad kan man sige, får lidt lov til at kravle lidt op af mig, som senere jo faktisk ikke er tilladt. Men det er simpelthen fordi, at de er for unge til at forstå noget som helst endnu. Så det hjælper ikke at give dem det, vi kalder en snært og ubehag for at kravle op af mig, eftersom at de, ja, det eneste, de får ud af det, er, at de bliver bange, og de ikke kan huske det i morgen. Ja, nej, det var godt. Ja. Ja, det var godt. Jamen, den er da også lidt spændende, den her. Jo, den er da også lidt spændende. Prøv at se, hvad selv lyde, den kan sige, den her, hva? Ja, jeg tror, det bliver jeres nye bedste ven. Ej, ja, den kan sige mange lyde, katten. Ja, den kan sige mange lyde, katten. Ikke også? Jo, for søren. Åh, for søren. Ja, det var godt. Hva, skal jeg lægge den her? Kan I så selv kigge på den? Hva? Eller den ikke er interessant lige her? Der var også den her rotte. Kan den sige noget? Åh, oh, den kan sige en stor lyd, den her rotte. Den kan sige en stor lyd, den her rotte. Hvad er det for en lyd? De kan ikke særlig godt se endnu. De kan godt se, men de kan ikke rigtig, for eksempel, følge den her rigtig godt med øjnene endnu. Men det kan de om få dage, ikke også? Det går rigtig hurtigt fra nu af. Ikke også? I har I er dygtige. De er dygtige. Var der noget, der kløede ned i din fod? Var der noget, der kløede ned i din fod? Det var da også irriterende. Er det noget, jeg kan gøre noget ved? Er det noget, vi kan gøre noget ved? Det var godt. Det var godt. Sådan der, så kan du lige sige det der. Og for sådan der, får du det varmt? Er det, fordi du er så mild? Jamen, jeg kan se det. Jamen, får du varmt, når man er mild? Ja, for sådan der. Jamen, godt altså. Det var godt.
for en lyd? Hvad er det for en lyd? Hvad er det for en lyd? Nu kan lave. Hvad er det for en lyd? Ej. Det var i orden. Tak for i dag. Det var godt. Det var godt. Hvad er det for en lyd? Det er mor, der klapper. Det er mor, der klapper. Ja, det er. Ja, det er. Det er mor, der klapper. Hop, hop, hop. Jeg er god til at lave klappelyder. Hvorfor sådan det? Hvorfor sådan det? Ja, jeg kan ikke også lave lyde. Det kan man godt se. Ja. Skal vi kigge på den her igen? Skal vi kigge på den igen? Se, så kan vi lige kigge på den her igen. Hvorfor sådan det? Amor synes, den er interessant, interessant, den her. Amor synes, den er så interessant, den her. Ja, det er bare godt. Hvad siger den? Åh, prøv lige at se den her. Hvem kan fange den? Er der slet ikke nogen, der kan fange den? Når de flytter hjemmefra, så kan jeg klappe sindssygt hårdt i hænderne. Som om vi var til en håndboldkamp. Og så vil de bare nærmest sove videre. Fordi at for hver dag laver vi højere og højere lyde. Samtidig med mor viser jeg, at jeg synes, det er okay. Ved at jeg har det godt, mens jeg laver lydene. Og så vender I jer til det. Hvorfor så? Hvorfor så? Hvad med så du stiller dig derovre i stedet for? Ja, det var godt. Ja, men I er dygtig. Ja, men I er dygtig. Ja, I. Nå, hvis nu de går hen og ligger sig herhenne, når nu jeg rejser mig, så kunne jeg måske få taget et gruppebillede af jer. Ikke også? Jo. Det kan også være, I bare render ud af lejren. Så, tak for nu.